Hola, ¿qué tal? I dag er emnet conditionales. Lad os se på det. Formerne i første gang. Her kan vi se, hvordan de bliver dannet. De har de her meget typiske endelser. Ia, ias, ia, iamos, iamos, iais og ian. Ja, og hvor skal de så egentlig hen? Ja, i regelmæssig bøjning, som vi starter med, der skal disse endelser sættes direkte bag på infinitiven, det vil sige navnemåden for et hvilket som helst regelmæssigt verbum. Nu snakker vi om AR, ER og IR-endelser på verberne. Jeps, her har vi så de klassiske verber og i deres respektive konditionales bøjning. Første person flertal af tekniske grunde kommer til at hænge sådan lidt her, men det hedder selvfølgelig hablaríamos, comeríamos og viviríamos. Ja, hvis vi starter med her med hablar, så er det altså hablaría, hablarías, hablaría. Så fortsætter det med hablaríamos, hablaríais og hablarían. Og som I kan se, så bliver det oversat til noget i stil med, jeg skulle tale, du skulle tale osv. Det vil sige, det er sådan nogle skuldeformer, og det hænger sammen med, at den vigtigste anvendelse, vi skal koncentrere os på her, det er anvendelsen af konditionales som fortidens fremtid. Men der er selvfølgelig også uregelmæssige former, og endelserne er jo de samme som i de regelmæssige, men denne gang skal man ligesom ikke bruge infinitiven, fordi det netop er uregelmæssige, så vi er nødt til at kigge på selveste futurum-stammen. Det vil sige, at vi skal sammenligne med futurum, som I jo godt kan huske med sikkerhed. Tener for eksempel. Hvis vi tager futurum for tener i tredje person ental, jamen så hedder det tendrá. Futurumstammen, det er så tendre, ligesom. Og her skal der så, her skal der således sættes den her klassiske konditionales endelse bagpå, for at vi får den her konditionales i stand. Her har vi en masse eksempler på uregelmæssige verber. Decir, caber, haber, hacer osv. Og her kan I se, hvordan det så foregår. Man er nødt til at starte med at kigge på futurumstammen. Den er jo for eksempel meget uregelmæssig ved decir, så bliver det dir. Og når man så vil danne en konditionale, så skal vi igen bruge en af de her klassiske former, som vi så sætter på alt efter hvilken person vi taler om. For eksempel, vi skulle til at sige, vil så være diríamos. Jeps. Så skal vi da også lige få kigget på anvendelsekort. Der er de her 3 anvendelser. Den vigtigste er fremtid i fortiden. Og så er der også enkelte gange, kan man høre spanierne bruge konditionales for at udtrykke formodning, ligesom futurum også kan bruges til formodninger. Og så er der endelig muligheden for høflighed, som faktisk næsten er endnu mere udbredt. Her har vi et eksempel på fremtid i fortiden. Det forekommer nemlig ikke så sjældent, også på dansk, når vi netop snakker om noget, som sker på datidsplan, så vil vi også gerne kunne fortælle om, at der er noget, der skulle til at ske. Og her har vi sådan en eksempelsætning, der hedder, denne eftermiddag skulle min ven besøge mig. Og på spansk vil det så være meget oplagt at bruge konditionales her, som I kan se, esa tarde mi amigo me visitaría. Men alternativt, det skal siges med det samme, kan man også nøjes med infinitivform, hvis man nu synes, at det er anstrengende med de her konditionales former, som vi dog kommer til at øve lidt nu om lidt. Jamen, så kan man også bruge ir. Vi kender jo ir plus a plus infinitiv, det er sådan den mest almindelige
nær fremtidsform, og så kan man bare bruge ir i imperfektum, hvis man så husker det. Så kan man også godt bruge den, og det vil sige, så havner vi på den her. Esa tarde mi amigo iba a visitarme. Men det er jo alt efter smag og behag. Det var ordene i denne omgang.